rækken på et tidspunkt. Det bliver spændende at følge Felix. Så har vi lidt længere nede på banen, der har vi en, der kører orange. Det er Jens, og han er freestyler. Så det er det samme med hop og op over rampe og sliprette. Sådan at man vrider øret, så skal jeg da lige lov for. Så tager de altså ved de her totaktsmaskiner. Den orange maskine, det er Jens. Og så har vi fået besøg. Og ellers sådan en som Jens på den orange maskine, jamen han har faktisk gjort det så godt, så han er næsten, jeg siger næsten ved at kan leve af det. Han er ved at lige på vippe til at være det, der hedder fuldtidsprofessionel, så det mangler lige de sidste, og så skal han nok få det kørt i hus. Det er garanteret noget med noget sponsor og alt sådan noget, der skal til. Kom så, Felix! Det er altid lidt imponerende, at man kan som allerede starte som 6-årig på crossmaskine, og så bliver man simpelthen så vidt af det, at man bare hænger i. Felix som sagt 10 år. Hold nu op, mand. Og Jens lige bagefter. Og Jens, jamen, Jens han har været oppe på at køre et sted mellem omkring en 7-8 lande deltager han i forskellige freestyles løb på de her crossmaskiner. Så tænker man, det må dele, men er vel dyrt. Og det er helt ærligt svar, det er det. Ja, det er dyrt. Men det er saftsusme og sjovt. Det er rigtigt, som Jens siger. Kom, lav noget larm, når vi kører over, så skal vi nok gøre det endnu vildere. Lad os se, hvad Jens han har i ærmet. Det er fandme i orden, det der. Det er stil, der vil noget. Det er freestyle, og det er vildest. Og der må man sige, Felix, han har overskud. Han hænger de der godt og vel 16 meter op i luften, og så vinker han bare til at publikum. Kom nu, knap af os for hulen.
freestyle og så videre. Jeg tror næsten ikke, der findes en freestyle-kører, der ikke har prøvet at brække et kravben eller en eller anden tilfældig knogle i kadaver. Det er indimellem, så får man det, der hedder sådan lidt spottest. Eller lidt asfalteksem, det kan også være. Og I skal tænke på publikum. Når de kommer herned og vender hernede i startområdet, og så bliver sendt afsted, så havde vi en lille snak med dem her i formiddags om, hvor meget plads de skulle have sammen med det vandet. Og så siger de, ja, men kan vi få 5-26 meter i tilløb, så er det rigeligt. Vi har skulle give dem lidt ekstra. Vi har givet dem 5 meter mere. Og det er igen, fordi det er de her totaktsmaskiner, der er utrolig moment i dem. Publikummer, der har taget svigermor med, og hun altid går og brokker sig over det. Det kunne da godt være, at vi kunne lave en bitte handel med en af kørerne, hovedet hun lige kommer med en tur bagpå. Så er der det med ro i aften, det garanterer jeg for. Og lige se nu, når han kommer ned igennem banen der på baghjul. Det er sæt med det imponerende. Så giver man bare op, ligesom det lige passer sig eller bedst af det, og så bliver den hængt op. Det er altså overskud, der vil noget. Det er Jens, der vinker til os, der kommer ned ad banen. Og Felix, han er på vej herned ad os. Det er kun det første spring, der går ud. Sådan, ja. Lille Felix på 10 år, kommer igen, finder farten. Det ser godt ud, det der masse. Sådan.
en rampe, der er glat. Lad os se, hvad Jensen har at byde på. Sådan. Lad os se, hvad Jensen slår om luften. Det var godt reddet, det der, Felix. Hvad så, Felix? Var det tæt på? Og helt lille backflip for Jens, jeg varmer op på. Jeg kan godt mærke, at det er lidt varmt. Det er det. Det er det om måneoverskrift. Jeg skal hjem og have en bajer. Ingen klokken 5. Giv mig fri til middag og lad mig komme hjem. Jeg skal hjem og have en bajer. Ingen klokken 5. Fredag er jeg på et indre. Det lyder ganske spændt. Det ved jeg noget jeg godt kan lide. Når dagen når fredag løber jeg rundt til
middag og